Hej, velkommen lidt tilbage efter sommerferien. Jeg har lige haft hele 6 uger sammen med mine børn og min kæreste, og det har været rigtig, rigtig dejligt. Det har som for alle andre forældre, der er alene med sine børn, også været lidt en opgave. Jeg plejer at sige, at børn er jo en gave, men de kan ved Gud også være en opgave. Nu har jeg jo som sagt 3 børn med specielle behov. En, der er meget udadreagerende, en, der er 4 og ingenting kan, og en stor pige, som heldigvis kan utrolig mange ting, men er meget, meget følsom. Egentlig er alle børn jo i hver sin kategori, enten det ene eller det andet. Nogle børn er meget, meget, meget følsomme og let til tårer, skjuler meget, hvordan de har det inde i sig selv, føler meget efter, hvordan I har det som forældre. Og andre har børn, der er udadreagerende, klatrer rundt på væggene. Egentlig har jeg tit tænkt, hvad det udtryk havde med virkeligheden at gøre. Dog har jeg børn, som er meget aktive, men har dog aldrig set dem klatre på væggene. Jeg synes, det er lidt skægt, at vi finder nogle meget overdrevede idéer og måder at forklare tingene på. Men jeg har haft her i sommerferien den glæde at tage rundt med børnene og opleve Legoland. Takket være en rigtig sød klient, der sendte os 10 børnebilletter, var vi 3 familier afsted i Legoland, og det var pragtfuldt. Men jeg har også været i Ree dyrepark sammen med mine børn alene. Jeg vil synes, at det, der var den sjove oplevelse ved den tur, var at opleve forældre tale om dem selv i tredje person. Altså omtale sig selv som kom hen til mor. Ikke kom hen til mig, men kom hen til mor. Og må mor godt tørre din næse, og må mor godt se din mund, og må far godt. Jeg synes, det var i et af tilfældene meget overdrevet. Det var en mor, skål, som sad med sin datter og skulle tage et billede og siger, kig på mor, Trine, kig på mor. Og det er jo egentlig meget fornuftigt. Og Trine kigger på mor, og Trine hun læner sig helt hen og næsten ind over mor, så hun ikke kan tage det her billede. Og så siger moren, mor Trine kan ikke tage billedet, når Trine ligger op af mor. Jeg tænkte, hold da op. Det blev ved i cirka 10 minutter. Hun omtalte sig selv som kun mor, ikke noget med jeg. Hun sagde også, mor elsker dig. Kig på far. Og det sjoveste for mig var nu altså, at til allersidst, så siger den her pige, som var 8 år gammel, mor, må Trine gerne gå fra bordet. Så er jeg simpelthen nødt til at gå. For jeg synes simpelthen, det var humoristisk. Tænk sig, at pigebarnet havde lært at omtale sig selv ved sit navn. Det gør måske også, at hun tænker, at mors navn er mor. Jeg tænkte, jeg kan vide, om hun ved, hvad mor hedder. Nå, undskyld, jeg synes bare, at det var meget morsomt og meget underholdende at opleve. Men det gjorde, da jeg kørte hjem, at jeg tænkte, hvor er det utrolig vigtigt, at vi forældre er meget opse på, at vi er den, som underviser vores børn i, hvad er rigtigt. Det er altså op til os som forældre at vise dem, vores kære børn, vejen. Altså gøre opmærksom på, hvad vi per vores handling synes er rigtigt. Også med vores ord, men børn lægger egentlig ikke så meget i ordene. De lægger mest i, hvordan vi opfører os. Vi kan sagtens sige, jeg elsker dig, men hvis vi ikke også viser, at vi elsker dem, så er det et andet. En helt anden situation. Nå, men grunden til at lave den her video, og lige vil dele det med jer, er fordi jeg her til morgen vågnede og tænkte, vi har lidt en ny start, når vi starter op efter sommerferien. Lidt ligesom nytårsaften, hvor vi voksne har fundet en fantastisk måde at lave om på vores liv og os selv, ved at kalde det et nytårsfortsæt. Jeg tror egentlig, at de fleste af os voksne har lidt svært ved at overholde det her nytårsfortsæt, fordi det er bare på vores egne vegne. Men noget af det, vi er fantastisk til os forældre, er at holde ved og være intense, når det kommer til vores børn. Det vil sige,
i stedet for at lave et nytårsfortsæt, så lav et sommerferiefortsæt. I forhold til jeres børn, og der vil jeg guide jer lidt til, at når I nu har muligheden for at starte op på en frisk, så i stedet for at køre lidt, som man ofte gør i slutningen, inden folk går på sommerferie, lidt i det trætte, så lav lidt nogle aftaler med jer selv, sådan lidt i nytårsfortsæt regiet, omkring, hvad er det, jeg gerne vil give mine børn. Og I kan godt lave det helt hen til bare nytår, så kan I tage den forfra der, eller lave noget nyt. Men hvad er det, jeg gerne vil lære mine børn? Jeg vil måske gerne lære mine børn at finde ro til at sidde stille. Jeg vil måske gerne lære mine børn, at vi har legeaftaler den og den dag. Og der er det vigtigt, at I lige har fokus på, hvad kan I overskue? For noget vi ved med børn, det er, at hvis vi er trætte, hvis vi er brugte, så opfører de sig også som om, at vi egentlig ikke har energi og overskud til dem. Det vil sige, de bruger os lidt mere, end de egentlig har brug for. Så tænk dig om, inden du laver det her skolefortsæt, der hedder 2 dage om ugen kan jeg overskue og have legekammerater. For eksempel. Eller jeg ved med mig selv, at jeg lige nu personligt er i en periode, hvor jeg er nødt til kun at have legekammerater. Det vil sige, at mine børn besøger dem. Gør jeg selv den tjeneste og indse, at det hele handler om, er, at jeres børn er jeres tro kopi. Det vil sige, at for jer at se den balance I har, den ro I har, den hvile I har indeni, den har jeres børn også. Så når jeres børn flipper, er det fordi I dybest set flipper. Til alt den her tanke og alt det her omkring børn, som jeg har oplevet rigtig meget af i sommerferien, har jeg valgt at lave om til et foredrag. Sådan så jeg får lavet og holdt et foredrag i København i Astrologihuset og i Vestermølle her i Jylland, der hedder Få succes i at være dig. Det vil sige, at det foredrag handler om at få redskaber til, hvad gør du? Og det handler både om dit parforhold, det handler også om børneopdragelse, og det handler også om dit sexliv. Hvordan får vi kvinder et bedre sexliv? Hvordan hjælper vi manden til at give os det? Og hvordan får manden et bedre sexliv med kvinden? Der vil være lidt redskaber. Det er ikke et dildo-show. Men der vil være nogle vejledende ting, I kan gøre uden at skulle gå ud og bruge en hel formue. Samtidig med børnene. Og der vil være mulighed for at stille spørgsmål. Det vil sige, at der er mange, der nogle gange har brug for at vide, hvad gør jeg, når min søn er sådan? Hvad kan jeg gøre? Eller min datter, hvordan håndterer jeg den lærer? Hvordan håndterer jeg? Og så videre, og så videre, og så videre. Det er der mulighed for. Man kan se herinde på min hjemmeside, eller man kan ringe til mig. Man kan også skrive her via Facebook. Og jeg vil svare og vejlede, hvornår det er, og hvordan det hele hænger sammen. Jeg håber, I kommer, og jeg håber, I vil have nogle spørgsmål. Om ikke, så skal jeg gerne underholde og fortælle jer om mange specielle og sjove oplevelser, jeg har haft, og lidt redskaber til, hvad I kan gøre fremad. Tak fordi I har lyttet med, og have en fantastisk ny sommerferie start på året. Det var dejligt. Rigtig mange tak. Hej hej.